Jeg vil fortælle jer lidt om min første skoledag. Det var den 9. april 1940. Det blev ikke nogen helt almindelig dag, for den dag besatte tyskerne Danmark, og fra den dag var Danmark med i den krig, som allerede var i gang. Det var vi ikke glade for, for vi syntes ikke, at tyskerne skulle have noget at sige over os. For mig skulle det være en glad dag. Jeg var lige fyldt 6 år og havde glædet mig til at komme i skole. Dengang begyndte et nyt skoleår omkring den 1. april. Det gjorde det også i Randers. Jeg er født i København og skulle gå i en skole, der lå i det, lidt uden for det indre København. Vi skulle flytte ud i en ny lejlighed i nærheden af skolen, og, men den var ikke blevet færdig endnu. Derfor skulle jeg bo hos mine bedste forældre, som boede ikke så langt fra den skole, jeg skulle gå på. Om natten sov jeg på en sofa inde i deres stue. Den dag, jeg skulle begynde i skolen, blev jeg vækket meget tidligt om morgenen af nogle flyvemaskiner, som fløj meget lavt hen over huset. I det spektakel kom min bedstefar og bedstemor ind i stuen for at se ud af vinduet, hvad det var for flyvere, der fløj så ualmindeligt lavt. De kunne se, at flyverne bar et sort kors med en hvid rand. Og så var de klar over, at det var tyske flyvere. Og straks vidste de, at der var ved at ske noget forfærdeligt. Min bedstefar truede af flyverne, og min bedstemor græd. Men det kunne piloterne selvfølgelig ikke se, så det hjalp naturligvis ingenting. Jeg havde aldrig set min bedstefar og bedstemor optræde på den måde. Nu er det 81 år siden, men jeg kan stadigvæk den dag i dag se for mig den måde, de stod på, så det har gjort et voldsomt indtryk på mig. I min barndom var der hverken mobiltelefoner eller fjernsyn, men mine bedsteforældre havde en radio, og den lukkede de op for at få at vide, hvad det var, der var sket. Så hørte vi, at tyskerne havde overtaget kommandoen visse steder, men at vi ikke skulle gøre modstand. Vi skulle tværtimod fortsætte med dagen ganske med de ting, som vi havde planlagt at gøre. Jeg skulle bare møde i skolen kl. 12, sådan som vi havde fået besked på. Min skole, Katrinedalsskolen, var en rigtig stor og temmelig moderne skole. Men der var fyldt alt for mange elever ind i den, mere end 1.600 elever. Derfor var der formiddagsklasser, der mødte kl. 8, og der var eftermiddagsklasser, der mødte kl. 12. Så kunne 2 klasser nøjes med 1 klasseværelse. Første klasserne var eftermiddagsklasser. Derfor skulle jeg møde kl. 12 og blev fulgt i skole af en stor pige. Bortset fra nogle flyvemaskiner i luften, så virkede alting egentlig helt normalt. Jeg husker ikke meget om, hvordan vi blev modtaget i klassen, men jeg husker, at vores klassefrøken Fru Runge havde tegnet nogle rigtig flotte dannebrugsflag på tavlen. Det, jeg havde oplevet om morgenen, har nok visket resten af dagens oplevelser ud af min hukommelse. Jeg skulle gå i en klasse med både piger og drenge. Det var dengang noget nyt i en byskole. Normalt gik drenge og piger i hver sin klasse.
min skole havde der også 3 skolegårde. En for drenge, en for piger, og så den tredje skolegård, der var for de små i 1. til 3. klasse, og her kunne drenge og piger godt nok lege sammen. Jeg var glad for at gå i skole, men der var naturligvis også noget, jeg ikke var så glad for. I 2. klasse kom jeg i en klasse med 38 elever. I klasselokalet var der 3 rækker med 6 tomandsborde i hver. Så kunne du næsten regne ud, at der manglede 2 pladser. Heldigvis var der næsten altid nogen syge eller fraværende, og så rykkede vores lærere rundt med os, så alle fik en plads. Jeg synes bare ikke altid, det var sjovt så tit at skifte sidekammerat. Bordene var tomandsborde, hvor bord og bænk var bygget sammen til én enhed. Var der mindre end 2 fraværende, så måtte der jo et enkelt sted eller 2 sidde 3 ved et tomandsbord. I 3. klasse og i de højere klasser fik vi lektier for. Blandt andet var det vers, der skulle kunnes uden af. Når det var ens tur til at blive hørt i verset, så skulle man rejse sig op og stå ved siden af ens plads, mens man sagde verset fuldstændig fejlfrit. Nogle vers var lange og svære. Skete det gentagne gange, at man gik i stå i verset, så fik man en sveder. Og så skulle man have en seddel om eftersidningen med hjem. Den skulle ens far og mor eller mor skrive under, og så kunne læreren jo se, at de vidste besked. Næste dag skulle man så blive en time længere i skolen, og eftersidningen den foregik som regel ved, at man blev sat ind i en fremmed klasse og bare skulle sidde stille og skamme sig. Det har jeg prøvet en hel del gange. Det var heller ikke så sjovt, når tandlægen dukkede op i klassen for at hente en elev til undersøgelse. For så vidste vi, at vi ville blive hentet en efter en, og man frygtede, at man var den næste. Tandlægen havde sin klinik nede i kælderen, og dengang var det temmelig almindeligt, at man havde huller i tænderne, så tit skulle der bores, og det gjorde naturligvis ondt. I de første par år mærkede vi kun meget lidt til krigen i skoletiden. Men så begyndte skolen at holde luftalarmøvelser. Vi skulle i ro og orden forlade lokalet, i det vi skulle stille op på række 2 og 2, hvorefter vi med vores lærer blev dirigeret ned i det store kælderrum, der blev benyttet som beskyttelsesrum. Da vi var så mange elever, skulle det foregå i absolut ro og orden. Når så alle var kommet ned, og vi var blevet sat på bænkene, så begyndte turen den modsatte vej. Med 1.600 børn, så tog sådan en øvelse mindst en halv time. Da jeg kom i 3. og i 4. klasse, så kom der 10 engelske flyvere hen over København, og så var der luftalarm. Og så var det jo alvor med at komme ned i det store beskyttelsesrum, hvor vi jo skulle være i sikkerhed, hvis skolen skulle blive bombet. Der en luftalarm, den kunne tit tage op til en
time, og så skulle vi jo sidde stille tæt på bænkene, tæt sammen på bænkene så længe. Og det var jo selvfølgelig svært. Derfor blev der læst historier for os, ofte nogle rigtig morsomme historier, som Tykke Niels historier.